Ja. Filmer den nu? Ja, den er i gang med. Ja. Video nummer 2. Jeg har lige været en svans og i kogen, den skal I bare se her. Bid i den for helvede. Bid nu i den. Så du ikke, hvad han gjorde ham på YouTube? Nej, det er så tæt på. Pas du på mit sko for helvede. Opvendt. Opmaser. Nej, du kan godt nu. Hvor er det sindssygt. Det er til på at være sindssygt. Det var nogen, der set det der. Den kom derop.